Hej Mathilde. Hej Mathilde. Tillykke med konfirmationen. Vi håber, du har fået en fantastisk dag indtil videre. Og at tingene bare har gået perfekt. Vi håber også, at dine gaver, at du har været meget godt tilfreds med dem, og at de har fået lige, hvad du ønsker dig. Jeg glæder mig vildt meget til at se billederne af kjolen og se, hvordan du har set ud. Det gør jeg også. En ting, som vi gerne vil give dig med på vejen, et godt råd, det er husk altid, ligegyldigt hvilke omstændigheder der er, ligegyldigt hvad man bliver udsat for her i livet. Husk at tro på dig selv og følg din egen vej. Lyt til alle os andre, som kommer med forhåbentlig kloge ord en gang imellem. Men det vigtigste det er, det bedste valg og den bedste beslutning altid, og den bedste vej altid at gå, det er at følge dit eget hjerte og følge, hvad du føler, at du skal gøre. Det er det bedste råd, vi overhovedet kan give dig. Så hvis der er én ting, du skal tage med, når du så starter dine voksenår, kan man nu kalde dem, så er det den ting. Det var bare det. Det var alt for os. Du må have en fortsat god dag og pisse fed aften. hej!